Du har fundet byen, du ville til, nemlig Lolland. Og nu vil du gerne vide, hvad du skal være opmærksom på, når du køber et hus. Når du køber et hus, får du udleveret en masse dokumenter, enten af sælger eller ejendomsmægleren. Heriblandt en salgsopstilling, som fortæller dig noget om, hvad er prisen og størrelsen på det, du køber. Du vil få udleveret en tilstandsrapport, som fortæller noget om ejendommens stand. En elrapport, der fortæller noget om, hvordan de elektriske installationer i huset har det. Du vil få udleveret oplysninger om, hvorvidt der er jordforurening på ejendommen, om man er medlem af en grundejerforening, og hvordan den i givet fald er sammensat. Hvis der er servitutter på ejendommen, vil du få en kopi af dem. Du vil i det hele taget få en stak dokumenter på flere hundrede sider, som indeholder alle de væsentligste oplysninger, du skal vide omkring den her ejendom, du er ved at købe. Derudover er det godt at have styr på sådan noget som tinglysning, skøde, samarbejdskontrakt osv. Det kan du alt sammen høre meget mere om i vores andre videoer, og ellers er du velkommen til at kontakte os. Det kan du gøre helt uforpligtende på telefon 86 48 33 22 eller på e-mail info@advokat-sva.dk. Jeg hedder Søren Vassegaard Andreasen, og jeg er advokat.